Lidt øst for Silkeborg, ikke langt fra Julsø og Himmelbjerget, ligger Lindå Kirke. Den er fra omkring år 1100 og var i sin tid slotskirke for Silkeborg Slot. I kirken har altertavlen netop været igennem en stor renovering. Det er lykkedes menighedsrådet at få lov og råd til at få lavet helt nye malerier. En privat donor har hjulpet med det økonomiske, og det blev besluttet, at kunstmaleren Thomas Kluge ville være den helt rigtige til opgaven. Håndværkerne har været i fuld sving, og konservator Annette Holling har fået frisket alt det gamle op, så alt er klar til de nye maleriers ankomst. Og nu er resultatet klar til at blive vist frem. Thomas Kluges mindste billede forestiller Johannes Døberen, som model har brugt en træfigur, der i århundreder har hængt i kirken. Det store billede har titlen Skær torsdag. Motivet er fra Johannes evangeliet, hvor Jesus under aftensmåltidet rejser sig og vasker apostlenes fødder. Og billederne skal kunne noget andet end billeder på et museum. Det har en brugskunstfunktion, hvor det altså betyder noget for nogle mennesker. Det er ikke bare en udstilling, man går ind på, og så går man igen. Det har den funktion, og derfor forpligter det. Derfor synes jeg, det er en enorm stor udfordring. Både med det brugskunstdelen, men også det, at det er et rum, som altså har en stor historie. Altså kirken, kristendommen. Så derfor så synes jeg, det er et utroligt spændende sted at komme ind og måske genopdage nogle af de billeder, som måske mange gange vi har glemt i de 100 år, ikke? Hvor at kunst som oftest har været på det dekorative plan, og ikke på måske den fortællende del. Og fra menighedsrådets side er der stor tilfredshed med den fortællende kunst. Projektet har jo varet, det startede for 3 år siden, og vi har været omkring Stift, Nationalmuseet og hele Pivetøjet. Det har taget lang tid, men nu er vi her. Og billederne er blevet leveret i formiddags, og det er en mega stor oplevelse. Og for præsten, der kommer til at have kunsten på nærmeste hold, er det også en stor dag. Det var en kæmpe forløsning at se det. Det var en stor glæde at se Thomas komme med de to billeder, som vi jo har ventet på i 3 år. Det er 3 år siden, vi begyndte med det her projekt, og vi har jo set skitser, vi har set det lille billede, og nu kom så endelig begge billeder, og første gang så vi det store billede, som skal være inde i alteret. Det var med stor spænding, og vi har virkelig set frem til den her dag. Og så kom det, og billedet er endnu smukkere og endnu mere spændende, end jeg havde turde drømme om. Hvad så? Nej. Jamen, det er der måske også arbejdsplads. Ja.